Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag der sidder vi inde på Freeville sammen med Shadys. Halløjsa. Halløjsa. Okay. Shadys, du skrev til mig, hvad er feststemmen? Skal vi ikke lige lave en lidt revage inde på Freeville? Og så var der sådan lidt, det kan vi da godt. Fordi at vi skal... Var der en vagt, hvor vi skulle forbi eller et eller andet? Ja, det synes jeg. Vi har faktisk sådan et diamantsvær hernede til, at vi kan røve den. Ja, det skal lige siges, at det er dig, der sponsorerer tingene i sådan her video her. Jamen, ved du, skal vi ikke så bare prøve at komme afsted, så vi kan finde sted? Jo, det synes jeg. Der er godt nok mange vagter online. Jeg ved ikke, om det her det kommer til at gå godt, men vi prøver. Ja, ved du, ellers så skal vi nok lave en hyggelig video i jail. Det kan jeg også. Ej, det er løgn. Wow. Okay. Jeg tror lige, vi løber tilbage en gang her. Ja, jeg tror også lige, vi tager en bedre pause. Okay, vi fik faktisk brød ud af det. Folk, de er sindssyge hernede i, eller heroppe i A. Ja, det er de. Lige fun fact, det var sådan, at der kom en eller anden dude, der sagde, at han havde en donation, ikke? Og så kom han ind med en pullet, og så i stedet for at give donation, så dræbte han mig. Men så kom han tilbage igen med en ny donation, fordi han skulle bare have en achievement. Og der gav han os, han gav os 5 diamantblocks. Ja. Shadys, du er blevet rig nu. Kan du forstå det? Mega rig. Nej, det er i hvert fald mange diamanter, tænker jeg. Ja, det er det. Okay. Det tager altså en del tid at farme i PP-minen. Hvad, skal vi bare lige hurtigt Lukas væk med dig, så kører vi, og så stiger sted. Okay, hvorhen? Hvor? Den er vej, den er vej. Det kan godt være, der bare står mega mange vagter her. Det gør der ikke. Vi skal ind her. Op, op, op. Ja, ja, men jeg er lige bag dig, jeg er lige bag dig. Okay, det er inde hos ham her, vagt Frederik her. Og så hvis du... Okay, jeg tryk, er det ham, jeg skal trykke på? Nej, 18 minutter. Åh, de går, de andre. Men hvad? Jeg ved ikke, om det var ham der, men du dræbte ham. 18 minutter? Er det ikke rimelig lang tid at holde det her sted? Det tror jeg. Hvad, burde vi gå et andet sted hen i mellemtiden, eller noget andet, der gemmer os? Ja, det tror jeg lidt. Jeg tror faktisk, der er en anden vej ud herfra. Nu kommer ham der, Lukas. Jeg tror ikke, de dræber dig. Kom ud her. Ja, ud her. Sådan der. Så skal vi bare lige... Jeg lige ham der bag dig. Der gav mig i hvert fald et rimelig godt slag. Holy moly. Det her, det kommer ikke til at gå godt. Alle jer der. A-team, folkens. A-team, kom så. Vi teamer. Okay. Der er en, han har sådan en blot skin dernede, så jeg troede lige, det var diamantarmer, jeg kunne se. Ved, har du adgang hernede til? Ja, det har jeg, det har jeg. Vi kan tage warpet til spawnen, nemlig. Vent, og det er toiletterne, selvfølgelig. Hvis der er et warp hernede, så bliver vi bare TP'et til spawnen gratis. Fancy. Fancy. Alle løber bare med os. jeg har en lille bitte smule lag. Okay, vi ja. Så bare højreklik på den der. Jeg fik også en blaze rod. Perfekt. Okay, jeg tager altså lige gearet af, sådan så der vi ikke bliver jailet. Det tænker jeg også. Nå, Shadys, lad os lige poppe noget armor på, og så komme afsted. Yes. Jeg følger bare efter dig, sådan der. Fordi nu burde tiden efterhånden være gået. Ja, ellers er der bare meget lange minutter. Der er så mange derinde. Er det vagter? Nej, det er det ikke. Nej, skal vi gå ind eller? Bare få dem dræbt. Okay. Den ene havde diamantsvær, jeg fik det. Ja. Nej. Jeg døde. Nej, jeg døde også. Han havde et liv. Jeg tror endda, jeg kommer til at slå dig. Tag en pickaxe. Oh my god. Du kan tage gratis pickaxe. Jeg sidder og tager mig til hovedet lige nu og tilter. Vi kan godt nu. 5.000 for en pickaxe. Er de sindssyge? Du kan tage gratis der. Hver 5. minut. Holy moly, mand. Jeg føler mig skamen. Vi skal nok få det hele igen nu. Ja, de døde. Gratis. Jeg kan ikke finde gratis skill. Jeg skynder mig afsted. Det er lige her. Lige der. Nå, lige der. Ah, okay. Smart. Vi skal finde den samme dude. Altså, jeg tror, der er sådan 3 diamantspørger. Sådan hjælp. Oj, Piggy Millie, han dør. Kom så. Tæt på. Nej, de stikker af. De kommer ud nu. Der kommer en vagt. Pas på. Kom så. God vagt. Nej, han dræbte mig! Nej, hvad? What? Du jeg gjorde ingenting! Det er ikke sejt, bro. Jeg kan godt sige, at hvis jeg bliver jailed nu, så tilter jeg helt. Nej! Så tilter jeg helt. Ej, hvor er jeg dum. Ah, okay, jeg løb måske også lige tæt nok på dit items der, men... Jo, jeg bliver jailed nu. Blev du jailed? Det, jeg tror, jeg bliver jailed nu. Jeg løb direkte ind i vagtvorten, når du løb efter vagterne. Jeg tror, du havde den rimelig god. Nej, jeg blev dræbt igen! Nå, men man måske ikke gå derop, eller hvad? Nej, så blev du jailet for at befinde sig i vagt. Eller jeg stod sådan lige foran trappen.
Nej, jeg kom rent. Nej, jeg skal med ind hos dig. Jeg slår bare en vagt. Sådan der, jeg kommer ind hos dig nu. Oh my. Sådan. Nej. Hvor er du henne? Shadis. Jeg vil ikke være. Ikke sjov. Kom, vi går i bad nu. Det er parkour. Hvad sker der hernede? Okay, Shadis, vi skal over og kigge på det nye bandområde, ikke? Jo, det tænker jeg. Ja, og der tænker jeg, at du er vores lokale guide. Kan vi ikke lege det? Jo, det kan vi godt. Ej, prøv lige at vente. Han har den der kat som skin. Hvis du bare vil følge efter mig her, så er det lige herovre. Og det her, det er jo faktisk fordi, at der er kommet to bander, og det er de første i level 20 på hele serveren. Som du kan se her. De har fået sådan en speciel lille bandesættel. Åh, oh, okay. Ej, hvor cool. Og så det derinde, det er sådan en vagtpost. Igen. Ja. Og hvis man løber over her. Damn. Ej, hvor cool. Plement, så det du siger, det er, at hvis en af os kommer level 20 med vores bande, ikke? Mm. Vil vi så kunne få sådan et fedt sted her, eller hvad? Ej, det ved jeg ikke. Jeg tror kun, det er de første. Nå, men du skal lige trykke på knappen. Sådan der. Ja, okay. Og det man så kan gøre her, det er, så skal man ligesom hjælpe hinanden, fordi det er bande. Så når man trykker der, så skal de ind og holde døren åben for dig. Nå, ja, okay, så man skal være minimum to. Ja, lige præcis. Og hvis man så er i... okay, hold igen. Ja, sådan der. Ja, hvis man er i A+, så kan man købe sådan nogle computer, som man så stiller sig her og røver med. Og så skal man så stille i et minut. Ej, men der står her, kan hackes en fange, men kan man hacke computere? Ja. Ej, hvor sejt. Ej, hvor cool. Okay, der kom nogen her. Det derinde. Ja, det ligner noget Among Us. Jamen det er sådan nogle hits man kan få, hvis det er man røver, så kan man være heldig. Der er 0,5% chance for at få dem. 0,5% chance for at få de der hits, eller hvad? Ja, lige præcis. Og så kan man bruge det til at pynte sin celle med. Jeg eller sælge. Jeg kan sådan en Among Us hit. Og så kan se, det her, hvor man så claimer det. Nå, så det er den her man... Ja, okay, så claimer man røver. Den der derovre, så går man over og claimer det her, eller hvad? Ja, lige præcis. Ja, nice. Og så handler det om ligesom at stikke af herfra. Men hvad koster det at rank op til A+, egentlig? Det kan vi også lige løbe over og kigge på. Så skal vi over. Holy. Men det er hos ham her, betjenten her, du køber adgang. Okay, lad os se. Der er en masse... Okay, det er jo fordele. Så hvad kræver det at rank op? Okay, så man skal betale 7,5 millioner. Skal man dræbe eller lave to vagtrøverier? Bande level 13, 20 diamantblokke, 20 enchanted books, 2 stykker uld, en seng, et playerhead. Hvordan får man playerheads? Og det er bare sådan et hoved, ligesom hvis du røver sådan den derovre bandeområde. Ja, man kan jo ikke røve den, for man skal være A+ for at kunne røve den. Nå, men hvis du har en teammate, der har gjort det, og ellers så kan du få hoveder herinde faktisk også. Prøv at komme her. Ja, okay. De har udstillet de hoveder, du kan få. Jeg synes det er fedt, at det ikke kun handler om at tjene penge. Det her det kan man få af at røve herinde, hvis man er heldig. Og der er faktisk gemmesteder rundt omkring her, fordi vagterne kommer løbende. Så kan man gemme sig. Åh ja, det er rigtigt. Kan du se mig lige nu? Ja. Ah, okay, jeg har også et grønt skin, men hvis man har Iron Armor på, så synes jeg, man gemt rimelig godt. Kan du se mig lige nu? Ja, jeg synes, der er et par bedte vinger, der står og blafrer lidt derinde. Nej. Nu kommer der bare en krone ud. Og prøv lige vent. Ej, hvis man kunne gå bag det her, hvad kan man sige, billede her. Jeg mener altså, der var nogle paintings herinde på et tidspunkt, hvor du kunne gemme dig bagved. Altså tænk på, hvis en det vagt her stod bag sådan en painting. Ja, lige præcis. Hvis du så en vagt her og gemte sig, og så lige pludselig kom tons ned, jeg vil skrige. Jeg ved ikke engang, om de må det. Det må de måske gøre det. Der er faktisk så mange, der gør det. Men man kan hverken købe eller sælge sakse. Hvorfor er de her så? Fordi, prøv at komme med. Okay, jeg ved ikke, hvor mange penge sælger du havde på dig? Jeg havde... Ja, jeg har snart 700.000. Okay, jeg ved ikke, om du vil være med på at bruge 500.000. Hvis vi skaffer dem igen til dig. Det lyder lidt risky, men jeg er frisk. Okay, så kan du nemlig købe adgang til ham her. Ja, vi kører... Okay.
Ja. Og så heroppe ved den her computer her, hvis du højreklikker på den, så kan du se, der er en, der hedder Det Sorte Marked. Ja. Og det er der, hvor du køber computer til ligesom at røve det der område, og du kan købe granater og kobin og sakse. Og jeg tror, det er derfor, at saksene, de kun kan købes heroppe. Fordi så kan du nemlig ikke bare sådan gå over og købe dem der, og så bruge dem. Prøv at vente, har jeg adgang til det her område permanent nu? Ja, det har du. Okay, jeg troede lidt, det var sådan noget, vi skulle gamble for 500.000 eller sådan. Okay. Velkommen til min bod, Jon. Er det din bod? Ja. Okay, hvad, kunne jeg eventuelt bestille noget mad? Ja, selvfølgelig. Det bliver $100. Du får dem i jernsko valuta. Værsgo. Tusind tak. Jamen, så ja, får tak. Du noget mad der. Tusind tak. Jeg er simpelthen så glad. Og hey, folkens, vi vil sige tusind tak, hvis I er med på den her video her. Hvis I kunne tænke jer at se nogle flere videoer sammen med Shadys, hvor vi spiller på Free Reels, skal vi mere end velkommen til at hoppe ned under videoen og smide et like på den. Og ellers så vil der være links i beskrivelsen til en anden, så må I bare have det mega godt, indtil vi ses i næste video. Vi ses, folkens. Hej. We'll be right back.